Og jeg så ham så det bare gik forbi. Laguni, jeg er ked af, kom her, Laguni. Jeg er ked af at sige det. Kom her med din højre hånd. Jeg er ked af at sige det, men det er det samme. Laguni, du er en kammerat, jeg er fuld af, du har afværet et slagsmål, så det er fint. Det havde været ham, der havde stået på mig, det havde ikke været mig, der stod på ham. Jeg kunne aldrig finde på at stå på nogen. Hallo Morten, på lige her. Du er lige bedste mysliker. Optag mig. Jeg har lige vasket en løs, hvor det er. Udover det. Jeg har vasket bare den her også. Nej, du gør ikke det. Det er bare vasket den bare. Jeg vasker den bare. Det er bare. Vasker den bare. Fuldstændig ligegyldigt. Det bliver lige faktisk lidt bræk i morgen. Det er det samme. Fuldstændig ligegyldigt. Vasker den bare. Morgen. Fuck lort, man. Du smøger om ting. Nej, der må have fint på sin fod. Kan du ikke gøre det rent? Men hvad? De har ikke mere. Bare nu med. Ja, de er alle sammen tilføjet. Morten, gå hen og spørg hende der om du Lad Gole helt seriøst. Du skal ikke stille den i nærheden af mig, så ender jeg med. Nej, så spiller du ud over det. Morten får så sådan en tuskast. Men Lagune, det er fuldstændig ligegyldigt. Hvem fanden har brækket sig på min sko? Det er selv. Nej! Nej! Prøv lige at kigge foran, du har knækket ud over det hele. Nej, jeg har vasket en mysli. Jeg har vasket en yoghurt ud over det hele. Vodka, æblejuice. Hey, hvor er det der? Henrik. Sæt dig på ned. Følg med lort, jo. Se, hvor du sejler ned. Prøv at se der, hvor jeg sidder. Morten, det er godt nu, ikke? Du går i brusen og kører noget mere vodka. Dit svin. Du er bare færdig. Kan du spise den? Kan du spise the horse? Ja. Feed the horse. Feed the horse, yum yum. Forsøg der. Kan morgen spise et helt håndfuld krydsli? Ja. Og dit spørgsmål over tyre gong. Igen. Fuldstændig lige meget spise bare. Hvor er det der fyrtøj? Morten, så nu op. Prøv at se der. Det er ikke smart. Du har mistet sejler. Jeg skulle så meget svampe, hvor Morten, har du tænkt på, at du faktisk også skal bo her i morgen? Nej! Morten, prøv lige at rulle en der for at tage det op. Jo! Kom nu, Morten, tør ikke. Morten, tør jeg må ikke rulle af det. Hey! Det giver pisse. Altså alle det, når man ruller sig yoghurt, det giver helvede. Jeg er lige glad. Ej, det er lidt. Ej, skat på lige, Morten, vi skal være her i morgen. så er du en stor morgenmad, og det elsker vi her. Morten, prøv lige, hvis du er krydslig med yoghurt, ikke? Så scorer du. De elsker mig. Det eneste med yoghurt, de elsker, det er en kæmpe stor pik. Morten, gå derover og spørg, om de ikke elsker krydslig med yoghurt. Stor pik. Hvis du ruller dig i det, så kommer piger der og siger, hvis du har åndfærd 11 cm, så kan du rulle dig i det, men nej, fuldstændig jeg skal pisse. Det har jeg tænkt langt forbi. Med krydslig yoghurt. Med krydslig yoghurt. Prøv lige at fortælle Morten, at jeg stod 10 cm det hele før. Nej, men Morten har ikke stor Mr. Banana. Men det er fuldstændig ligegyldigt. Vi er kun på